max 12 jo. Ja, syng vi hjælper. Nej. Kom, syng det. Syng, hvis det kommer på YouTube. Så starter jeg. Ej, er du live? Nej, jeg er ikke live. Bare rolig. Okay, hvis jeg starter, jeg er ikke særlig god. Hun er meget bedre end mig. Nej, så synger hun efter. Nej. Ja, kom. Så synger jeg med. Det har jeg druknet. Vand i mine lunger. Givet at jeg går ind. Det lyder sygt. Hold da. Ja, det er faktisk banger, det er faktisk Vi er banger, bro. helt Det sur. Nej. Hold da op. Okay, hvis jeg synger er længere, banger. så gør du. Vand i mine lunger. Vand i mine lunger. Ja, og det var FCK, der vandt. OB, OB. Fucking Junker. Halløj? Holy shit. Egypten. Man skulle ikke engang tro, det er AI, fordi jeg kommer ind faktisk derfor at skulle ud skide på. Vand i mine lunger. Græder i et ocean, og det her jeg drukner. Hun kan synge. Jeg er lidt syg. Så hvis vi kan synge, så lukker du bare Hold da røven. kæft. Hold da op. Jamen hej. Der er bare fuldt pornolys på det hele, hva'? Ja, og det er... Det er bevidst gjort, eller hvad? Jeg kan ikke finde mine ting. Så jeg skal komme hjem til dig nu, eller? Nå, er det fordi det er sådan noget i islam, du ikke må bolle, for at du bliver gift? Nå, okay. Gunnar. Hvis du rykker lidt. Gunners! Hvad så, Gunners? Er det ikke dig fra Ice Age? Ice Age. Hvad var du? Det er jeg drukner. Min lunger! Hvad siger din fatter? Hørte du ikke lige, hvad jeg spurgte om? Hvad? Hvad for din snap? Hvad hedder den? Sune. Hvor gammel er den? Hvorfor er du fucking... Han er på min balle lige nu. Nej, det gør jeg sgu ikke. Han så varm. Så, det gør jeg sgu ikke. Hvad siger du? Det gør jeg ikke, desværre. Hvad siger du? Hvor gammel er I? Vi er 14. Er I 14? Noget der ikke er der, please. Nej, jeg vil ikke lide noget der ikke er der. Nå, lav noget content, du kommer med. Ja. Så bruger jeg ikke telefonen. Nu er det igen. Fuck, Randers! Fuck, Randers, mand! Ej, lige ved at se, hun ville lave en 2 med Mikkel, og det tror jeg bare ikke. Jeg ved ikke godt. Jeg elsker din lille pandebunds ting. Tak for det, Supreme. Rig hovedet på væggen, du suppen på. Med min mor, hvad fuck er det, jeg hører? Hvad fuck er det der? Hvad har du i hovedet? Hvad er du i hovedet? Hvad jeg har vipper i hovedet. Nå. Hvad har du i Prøv lige hovedet? spørg, om hun kan flyve væk, hende der. Prøv lige spørg, om hun kan flyve væk. Click that shit. Ja, for jeg vil gerne se dumme ting. Folk gør dumme ting. Jeg har ikke helt lavet content lige nu. Hej. Hun er fed, hende Jeg har knæ. fået nogle store perler, så tager vi lige en pilsene med. Så tager vi pils med. Hold da kæft. Det er den Er du klar, eller hvad? jeg har fået på i dag. Er du 16? Jeg fik den. Ja. Det er ikke så meget, det er ikke så meget vigtigt med dig, men der er noget. Hvad? Hvor kommer du fra? Jeg er fra Vejle. Fra Vejle? Mm. Hvad er det muligt at Nej, få en skide. Banati på Snap? I 2025. Nej. Fuck hende der lort! Ja, ja. Nej. Må jeg godt, Mads? Kan du så 18 her? Ikke engang at tage min steg. Okay, så da jeg så Han er jeg direkte, kan lige ja. tage det. Er det meningen, gutter? Nej! Hvad er det? Det får man stå. Nej, det er det ikke. Jeg synes, det er meningen, så du tager opgradering til stolene. Nej, ja. Det bliver på den her. Er det gin og tonic? Haha, det er sjovt, mand. Goddag, fyr. Goddag. Vi her senere. Skal du ikke se sig? Nej, Hvorfor? jeg skal spille hele dagen. Men skal du ikke i byen? Nej. Hvorfor skal du ikke ud og drikke pils med godteren? Nej, men vi står på at skal drikke 20 tequila shots. Okay, er det fordi han er blevet 20 der? Nej. Nå okay, så det er bare sådan noget, ja okay. Men hvor skipper du? Bare hun jo ikke. Er det en hot? Ja, det er det. Er det 4 takt? Ja, det er det.
Jeg gider ikke snakke med dig. Fuck, skipper du også? Fuck, nu står patter. Nej, du er pæn. Hold da kæft, hvor Fuck, nu står patter. Hvor gammel er du? Bare bold det fed. 16. Fuck, Min nu står kammerat har også patter. på din snap. Bare giv mig den. Bare giv mig den. Bare giv mig Det den. er fordi, vi sidder og snakker, ved du godt, hvad Discord er? Bare giv mig den. Ja. Giv mig Fordi den. han kan sidde og kigge med lige nu, og han spørger, Giv hvor mig man den. er på en snap. Giv mig den. Kan du spørge ham, og så ved han det rigtigt. Bare giv mig Han den. er der med det samme. Bare giv mig den. Okay, hvor gammel er han? Hedder han? Han er 16. Må jeg vide noget om ham? Sådan, må jeg få lidt at vide om ham? Ja, du spørger bare. Silas? Nej. Nej. Simon? Jeg tror ikke, du gætter det. Hvordan er det lort henne? Og det ved jeg ikke. Sune hedder han. Hvad er han? Hvor høj han er? 1,85. Hvor høj er du? Han er Han påstår, han er 1,85. Det er han ikke. En kæmpe Hvor tasker. gammel er han? Han er 16. nej, så nogle badungadungs. 09'er? Ja. Fra? Sig det. Aarhus. Jeg vil lige sige noget inden her. Du må altså ikke bryde med tyk i munden. Det kan faktisk give svamp. Goddag. Goddag. Er I ude og hoppe på trampolin? Nej, du kan være sød ved ham. Er I ude på Ja. trampolin? Er I ude og hoppe Jeg på vil- trampolin? Er I B eller hvad? Goddag, fyr. Og man siger ikke noget om der. Fyr. Han siger Kæft, en ikke. kast, du har om i baggrunden. Han siger ikke noget om der. Han siger ingenting. Hvad så? Er det bare for pilsen og for posen i dag? Klar. Det er nogle gangster. Ej, hvor er du pæn. Hvad? Er quickie. Happy ending for helvede, det er det, det hedder. Happy ending. Selvbruner. Alt for meget selvbruner. Hej. Hold da Kæft, kæft, du. du. Kigger skævt. Hallo? Er det ham, der er bryn? William Prø. William Ja, Bryn. hvad så? Jeg bryr. Det er William Bryn, han er så. Hvad så? Hvad hedder han? Jeg hedder William. Ja. Det kunne tage sin ned lagt. Jamen, det er limited edition. En rigtig fornøjelig kvinde. Nu er de simpelthen. En snap i 2026 af en Bonatti. 14 år, er du svensk, eller Er det det? Hvad er det? Jeg er vant til en blød jeans på mange, for jeg ved ikke, om det var sådan en outfit-plan. Mm. Okay, hun er bag hende der. Hun er bag hende lidt. Er du klædt ud som indianer? Nej, bro, det er Supreme. Du har sgu selv lavet det der. Jeg skal ikke selv op det, bro. Det er kvalitet. Fuck. Du har ikke Nå, hvor gammel er I så? Lad os lige være ærlige, du har ikke brugt Hvad med hende der Bonattien der til højre? 15 også. Hvor kommer I så fra? Få en Bonatti-fnatti på Snap i 2026. Banati. Er det muligt? Hold da kæft, en banat. Det er, bro, det er. Ja, det er. Det er godt det der. Det er kvalitetsvare, det der. Det er det der. Hvad er det, du har på hovedet? Det er Supreme. Limited edition. Er det ikke det, du spurgte om, eller? Nej. Nå. Det er jeg godt nok ked af at høre. Du er faktisk bag hende der. Hold da kæft, mand. Der er nogle patter. Okay. Der er sgu patter for alle pengene der. Ikke noget galt i, nej. Det er jeg godt nok ikke. Vil du gerne sidde på mig? Så lad os høre noget UAK, mand. Det er din type, så. Nej. Er hende her smash? Nej. Nej. Tak. Fuck, hun læser på meget. Du vil også lige... Knaldøl! Nej. Knaldøl! Mega lækker. Han spørger, om du gerne vil have en snap. Ved du det? Isman, hvis det gør noget. Hvor gammel er han? Han er 16. Min type nu. Altså, Er han bare lige din type nu, eller hvad? Yes. Fuck, det var et Discord, det der. Hvis der... Det er papagøjen. Nej, var det papagøjen? Vand i min lunger. Var det papagøjen? Ja, der er en her, der har en pik, der ligner en papagøje. Grund til, den allerede smager brændt. Købte det for en uge siden. Ej, det gjorde du sgu nok ikke. Jo. Så siden. Hvordan? Nick, du har fandme også fået min, dengang du ikke havde måneder. Det passer ikke. Hvem var det, der supportede dig i det? Fordi du er det. Fordi det er rigtigt. Goddag, Thomas. Øj, fuck, man. Hvad er det her? Det er Supreme. Thomas? Supreme? Ja, bro. 8 lopper. Fuck, hvad banger. Hvad kan man gøre? Ved hvad? Jeg har det perfekte. Du skal rate min ven, ikke? Ham her. Hvad synes du om ham?
Prøv at sætte på med TV ham der. Han er fucking lækker. Det var det i hvert fald. Hvad sagde han? Hans bror var det ikke hende, der kaldte ham Daddy. Jeg havde lige kaldt ham Daddy. Vil du kalde mig for daddy? Men hvad? Vil du kalde mig for daddy? Mingle? Jamen, jeg er... Ja. Jeg er så red to mingle. Ja. Hvor er du fra? Fra Aarhus. Aarhus. Holy shit, for Sjælland. Mig? Du må også sige min tær. Det må jeg. Mm. Alene? Christian. Det er sgu da dig. Det ligner en, der hedder Ludvig. Det er sgu da dig. Hvad? Det har vi. Din stjernepsykopat. Lav noget content. Ud, hvor jeg ramt. Det er første gang i hans liv. Igen, og så skal jeg gøre den her foran den. Kom, lav noget content. Lav noget content, kom. I kommer Spred med. benene. I kommer med, hvis I laver noget content. Kom. Spred benene til mig, Nej, hvad sagde han? Hvad siger du, skal starte på? Der er i hvert fald. Holy shit. Holy shit. Hold da kæft. Altså, må What vi lige the være her. fuck? Hold da kæft. Under. Gå nu lidt, chat! Du er fucking grim! Under. Fucking vigtigt, mand. Fuck med det. Du skal bare se mig store. Det er det eneste, jeg Fandme kan se. ærgerligt, hva'? Zone. Fandme Vis ærgerligt. lige igen. Vis lige igen. Okay, jeg er klar. Og så skru ned for lyset. Skru ned for lyset. Og så skru ned for lyset. Hvem er det? What the fuck, nogle bryster. Hun ligner en, der kan bap. Hun ligner en, der kan bap. Hende der, Hvad er jeg er det? ligeglad med. Hun ligner en, der kan bap. Ja, Hun så ligner skal en, vi der lave kan vores snap, ikke? Du må hygge dig som fedt. Hun ligner en, der kan bap. Hun ligner en, der kan bap. Hvor er det fucking vigtigt! Fuck nogle kæmpe Hun jader! var big hende der, bro. Hun var big som trykker sammen hende der. Så er det sidst, man er blevet i virkeligheden, ikke? Så prøv at sige hallo, sådan. Så prøv at sige hallo. Hallo? Det går helt. Hold kæft, man, hvor det er vanvittigt! Så når du møder hende i virkeligheden, ikke? Så er du tager lagten med, ikke? Så er det bare fejret og sådan. Ja, nå, det er... Den har jeg. Du er så varm, Sune. Du er så varm. Tak for det, Søren. Tak for det, Søren. Tak for det. Hun skrev til mig og spurgte, hvad skal det er ved? Patbilleder. Ja. Ja. Jamen, hvis du nu spørger, ikke? Og jeg har nok spurgt alligevel, men altså... Jamen, det når det er... Den har jeg. Nej. Hvad da? Kun 7%. Nå, men du har med X-Factor, ikke? Hvornår blev du 15? Ja, nu er jeg 15, så skal jeg den ikke. Hvor gammel er du nu? Jeg er 13. Fuck, jeg er pædofil, gutter! Battesuda! Rocker mikrofon! Lige op i din tissekul!